Som I måske hørte i sidste episode af Survival Chunks, så har jeg mistet en halv times optagelse. Jeg gjorde det, jeg brugte de tre diamanter, jeg havde til at lave en diamond pickaxe, fordi jeg skulle bruge noget mere træ. Da jeg havde gjort det, der ombestemte mig så for... Altså, jeg besluttede mig for, at jeg ville ikke flytte. Jeg ville have fundet ud af, hvordan jeg regenererer de her chunks i det her område, sådan at alle de nye items er med. Og alternativt, så kan vi altid bruge det derude som sådan en slags handelsrute, når vi skal ud og bruge. Hvis vi skal bruge lapis lazuli eller et eller andet i den retning, så er vi derude af. Men det jeg også fandt ud af, det var, at jeg gider faktisk ikke at have, at huset ser ud, som det gør længere. Vi bliver boende i området, fordi det var det første sådan let's play map, jeg havde. Så derfor så tænker jeg, at... jeg kan ikke nænde at skille mig af med det, fordi vi har haft nogle gode timer sammen, og det var det her, som ligesom startede min kanal, jo, så det kan jeg sgu ikke helt få mig selv til. Vi kan beholde det sådan i nogenlunde samme design, som det har allerede, men der er nogle ændringer, som bare skal laves. Herunder så skal loftet hæves, fordi jeg er træt af, at vinduerne går i et med loftet, så det dur ikke. Så lad os lige gå op ovenpå og få rykket alting ned herop. Således. Fuck, jeg har glemt at sætte tid til, det skal jeg have gjort. Gå ind i telefoner, John. Stopur. Og start. Og siger vi sådan cirka 20 minutter fra nu. Men ja, hvordan har I haft det? Hej, det er godt. Det er dejligt. jeg var gået i gang med at optage min næste let's speed build, hvor jeg får hjælp til optagelsen af min buddy Niels Vendelbo. Fordi han vil gerne hjælpe til og sørge for, at vi kan få det filmet udefra, fordi man bliver altså søsyg af det andet lort der, som jeg fik lavet. Og til de af jer, som så det og eventuelt har haft nogle gener ved det, så er I meget undskylde. Det har altså, jeg har ikke nogen forklaring på det andet end at jeg kunne sgu ikke lige gøre noget. Jeg havde bare lyst til at lave sådan en speedbuild fucker der. Så jeg gjorde det jeg kunne, og der er også mange som synes det var fedt nok. Men igen, det kunne godt have været bedre. Så lad os lige få rykket det her lort ned. Se mig engang. Hvad er det? Nu har jeg lavet... Nå, jeg lavede den tykker, som man kunne... Yes, godt nok, så er jeg med igen. Men nu rykker vi hele pissen ned og starter forfra på det her hus. Fordi det er hyggeligt. Jeg elsker at bygge Minecraft, det er det absolut bedste. Men ja, grunden til, at jeg fik optaget det der Let's Build i den udgave, som jeg gjorde, det var simpelthen, at jeg bare havde lyst til at lave sådan en Let's Speed Build, men ikke rigtig havde en ekstra computer at optage fra. Hvis jeg nu bare havde haft det, så havde det ikke været så slemt. Så kunne jeg bare have brugt min ekstra konto, og så bare have optaget med den. Brian, har du en ekstra konto til Minecraft? Ja, det har jeg. Det har jeg været nødt til at få, fordi det er nogle gange umuligt for mig at finde en server, hvor jeg bare kan få lov til at spille, ligesom alle andre mennesker, og bare få lov til at bygge. Det vil jeg jo gerne, altså jeg er jo lige så vild med Minecraft som alle jer andre. Jeg vil også gerne bare spille nogle gange. Så derfor har jeg været nødt til at købe mig en ekstra konto, som jeg så har taget rundt på forskellige servers med. Så måske har jeg spillet inde på din server, uden du vidste. Who knows? Det er også lige meget jo, altså det er bare, ja, jeg ved ikke, whatever. Nu skal jeg til at overveje, hvordan vi skal, altså hvad for et design. Jeg tror, at vi fortsætter det design, som allerede er på huset. Og så gør vi det bare, vi gør det bare lidt højere, og måske laver en etage mere, eller sådan noget. Ja, det finder jeg lige ud af. Så
skynder os lige at sove, så der ikke kommer nogle monstre og bider mig lige i raketten. Raketten, det er min dealer. Så skal vi lige samle alt det her lort op også. Haps, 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 haps. Hvor meget plads har vi? Vi har masser af plads, det er dejligt. Men ja, jeg var gået i gang med at optage sammen med Niels. Og desværre så skete der jo det, at da jeg havde fået... Altså jeg vil ikke afsløre for meget, jeg vil ikke afsløre hvad jeg var i gang med at lave osv. Men da jeg havde fået lavet rigtig meget i hvert fald, der stoppede den bare med at optage. Og det var rimelig frustrerende, fordi den ville bare ikke gå i gang igen. Og Niels og jeg, vi havde begge to ligesom ting vi skulle nå, sådan umiddelbart efter. Så så vi var nødt til at stoppe, og så fortsatte vi bare igen på et andet tidspunkt. Så vi giver os til at optage den i aften. Mandag aften, så det kunne være dejligt. Det var dejligt, hvis jeg kunne smide den video ud tirsdag. Så vil jeg prøve at se, om jeg kan få det gjort sådan, at den kan komme ud tirsdag sådan hen omkring middag eller sådan noget. Nu må vi se. Her på det sidste er jeg begyndt at få rigtig, rigtig mange mails på YouTube fra folk, der gerne vil have, jeg lige tjekker deres kanal ud. Jeg har tidligere sagt, at det kunne jeg godt gøre, hvis folk ønskede det. Men nu er jeg begyndt at få så mange mails, at jeg faktisk slet ikke kan nå det. Jeg kan faktisk ikke engang nå at svare på de mails, der kommer. Og jeg kan godt forstå, hvis der er nogen, der sådan, ved jeg ikke, sådan bliver sådan lidt småsure over det. Fordi nu sidder de fandme og skriver en mail til mig, og så svarer jeg ikke engang på den, helt ærligt. Og det kan jeg godt forstå. Det er også fucked. Men altså, jeg gør mit bedste for at nå at svare på så meget som muligt, men... Det er bare, det er rigtig, rigtig svært at nå, når der kommer så mange. Men jeg svarer på så mange som overhovedet muligt. Men jeg når nok ikke at svare på de der, vil du ikke tjekke min kanal ud og sådan noget der. Jeg har svaret på en del af dem, men jeg når sgu nok ikke at svare på dem alle sammen. Fordi det tager altså ret lang tid, fordi jeg gør mig umage, når nogen skriver til mig, om jeg ikke gider tjekke deres kanal ud, så tager jeg det sgu seriøst. Og så bruger jeg faktisk ret lang tid på at sidde og se, hvad de har lavet, og hvordan de har lavet det, og sådan tjekke deres videoer igennem, og hvordan er lyden, og alt sådan noget lort, ikke? Og det tager bare fucker lang tid. Og når der så kommer så mange mails med det, jamen så kan jeg fandme ikke nå det. Desværre, jeg ville virkelig gerne. Men det er sgu næsten umuligt for mig. Og det er jo bare fedt, at der kommer så mange mails. Det er jeg selvfølgelig glad for. Det betyder, at der er mange mennesker, der ser med og sådan noget. Men jeg er bare lidt ked af, at jeg ikke kan, jeg ikke ligesom kan gøre det længere. Fordi det gjorde jeg en overgang, der svarede jeg også på alle kommentarer. Det kan jeg slet ikke nå længere, desværre. Igen, det ville jeg rigtig gerne gøre, hvis jeg kunne nå det. Men problemet er bare, at hvis jeg skulle kunne nå det, så ville jeg være nødt til at bruge cirka 2 timer om dagen bare på at sidde og svare på kommentarer og mails. Altså, og det har jeg simpelthen ikke tid til. Jeg har også et privatliv, der skal fungere. Jeg har en datter, der ligesom også skal tage sig af, og så er der alle andre forpligtelser, der involverer det at putte mad på bordet til både mig og Marie, og putte tøj på kroppen og alt det her. Så der er ret mange ting, sådan, der skal gøres. Og det er ikke fordi, nu skal I sidde og have ondt af mig og sådan noget. Ej, men hvor er det sjovt for Brian, han har så travlt. Jeg har ikke mere travlt end alle andre mennesker. Men alle andre mennesker har jo så heller ikke en YouTube-kanal, som kræver så meget tid. Eller det er der selvfølgelig folk, der har... Ej, okay, I ved godt, hvad jeg mener. Jeg regner ikke med, at I er rablende retarderede alle sammen, så I ved sgu godt, hvad jeg mener. Hold da kæft, vi er sgu da ved at have rykket ret meget ned, og det har taget os, hvad, 5 minutter eller sådan noget, 10 minutter. Ifølge min telefon er der gået 7 minutter, fra jeg satte den til at optage. Okay, så cirka 7 minutter er der gået. Det er sgu da meget godt. Vi skal have fundet på et nyt design til det her hus, har jeg besluttet mig for. Altså, jeg tror, jeg vil holde grundplanen nogenlunde, som den er. Men så opdatere overetagen og måske putte en tredje etage på. Men vi skal også have indrettet etagen her, fordi det er noget af det, vi næsten aldrig når i min let's plays og så videre. Når vi næsten aldrig indret, og det skal vi have lavet om på i dag. For det er vigtigt. Så. Haps.
skal du just lige samle alle de her ting op. Der var ikke noget. Der er garanteret noget herude. Nå ja, jeg fik lagt sådan en cobblestone kant på. Jeg kan seriøst ikke huske, hvad det var, jeg nåede sidst jeg sad og optog, hvor den så slettede alt. Det var fucking irriterende i hvert fald. Det var mega belastende, fordi så har man siddet. Jeg sad og optog en halv time på det her map. Og jeg var sådan helt, ej hvor fedt, og det var blevet ret sjovt og sådan noget. Og fucking lort, så virker den sådan ikke. Altså så gemte den i hvert fald ikke optagelsen eller et eller andet, jeg ved ikke hvad der foregik. Fraps-tallene op i hjørnet, de stod med rødt som de plejer, ligesom de gør lige nu. Men af en eller anden årsag, så forsvandt optagelserne fra min harddisk. Og jeg ved ikke hvad fanden det kunne have været. Altså det giver ingen mening i mit hoved i hvert fald, at de bare sådan kan forsvinde sådan lidt randomly. Jeg elsker det vand der. Det ser så godt ud. Men ja, som sagt, så var planen jo så, at i aften, der får jeg optaget speedbuilden til i morgen. Så I kan få en video i morgen. Og så er der flere, der har skrevet, om ikke snart jeg spiller Flatout igen. Og nej, det gider jeg faktisk ikke. I Flatout er jeg er kommet til sådan et punkt i Flatout, hvor at jeg kan kraftedeme ikke komme igennem de baner her. Altså jeg kan ikke komme ind i ordentlig tid. Jeg har sådan siddet og smugtrænet. Fordi min plan var jo, at når jeg optog, altså at I skulle se alt det, jeg spillede Flatout. Så jeg vil ikke smugtræne eller noget som helst. Men det prøvede jeg så, fordi jeg var så træt af, at jeg ikke kunne komme fucking videre. Så jeg sad og smugtrænede. Men ligegyldigt hvad fanden jeg gjorde, og hvor mange timer jeg spillede det pis, så kunne jeg bare ikke komme videre. Og så tænkte jeg, hvor der var fint, så gider jeg ikke mere. Og lige så der med Spore. Altså, jeg ved godt, at der er rigtig mange af jer, der er glade for Spore. Men jeg kommer altså ikke videre i den sæson der. Den sidste sæson, vi har haft. Fordi i det der rum noget, det er den værste del af Spore, synes jeg. Ej, den værste del, det er den der, hvor man skal være den der stamme landsby ting. Men næst værste, det er rummet, fordi det er så fucking forvirrende, at man skal finde alle de her ting. Og ja, altså jeg tror egentlig bare, det er fordi jeg ikke har spillet det nok. Fordi jeg altid bliver sådan sur og mopset over, at jeg ikke kan finde de her planeter og sådan noget. Men der kommer i hvert fald ikke, der kommer sgu ikke mere Spore. Ikke i den der sæson i hvert fald. Så kan vi godt måske starte en ny. Men jeg ved ikke, altså, er det ikke også lidt fjollet? Og så er der også folk, der har spurgt, om der kommer mere Alan Wake. Og ja, det gør der i hvert fald. Fordi det spil, synes jeg, er fucker fedt. Altså, jeg synes, det er mega fedt. Så det vil jeg helt klart spille noget mere af. Så. Jeg skal bare lige have taget den kant der af, og så kan vi begynde sådan at reparere huset. Og vi skal egentlig også det her tagskæg, eller hvad fanden det hedder. Er det ikke det, der hedder? Jeg ved det ikke. Er der nogle ingeniørstuderende derude, som I lige siger til? Eller arkitektstuderende, eller whatever, I ved hvad jeg mener. Hvis der er nogen, der ved, hvad det hedder, så må I endelig gerne lige skrive, hvad det hedder. Eventuelt kan I gå ind og spørge jeres far. Far! Hedder det der stikker ud fra taget? Det der sådan stikker lidt ud der. Hedder det tagskæg, eller hvad hedder det? Det er fordi, jeg gerne vil spørge Brian, eller forklare Brian det, fordi Brian ved det ikke. Så kan du komme ind, og så kan du redde mit liv og fortælle mig. Brian, min far, som er et eller andet, han siger, at det altså er rigtigt, at det hedder tagskæg, og derfor har du vundet en medalje af det pureste lort, og fortjener hele verdens hyldest. Og så kan jeg jo bare sidde og klappe mine små poter og sige, endelig, endelig bliver jeg anerkendt for mit geni. Og drivhuset herude, det beholder vi også bare i den størrelse, det er, for det er lige meget, fordi det er bare fucking, altså, det er bare korn. Hvordan går det med det korn? Vi kan snart høste. Eller vi kan høste, men ja, I ved, hvad jeg mener for helvede, lad nu være. Hvor fanden?
Sådan der. Whoopty, whoopty, whoopty. Okay, så lukker den bare. Slap af. Just dengang, der kom trapdoors. Det var sgu tider. Jamen, jeg glæder mig sådan til at se, hvor Minecraft ender henne. Sådan for at se, altså, hvad vil de putte på næste gang, du ved? Altså, der er snak om nogle nye blocks, og de der nye træblocks, de kommer, hvor at alle tingene bliver opdateret til at passe med farverne, sådan at hvis man laver trapper af birchwood, så bliver de lyse trapper, og hvis man laver det af redwood, så bliver de mørke trapper, og så videre, så videre, så videre, så videre. Så det er der jo sådan styr på, men jeg er sådan pisse spændt på at se, hvor det ender. Sådan for hvad kan de finde på, ikke? Nå, vi skal lige have tømt noget kobbel ud. Det gør vi her. Således. Det kunne faktisk være, at vi skulle skifte al vores kobbel ud med stone bricks. Jeg elsker stone bricks. Og i den episode, som I så desværre ikke har kunne se, fordi at lortet forsvandt, der var jeg nede af mine, og det gik rigtig godt. Jeg fik 64 jern. Det var meget nice. Havde vi lavet sådan en valuables kiste, hvor alt det gode var i? Hvordan? Vi skal lave et ordentligt kisterum, fordi det her, det er altså forvirrende. Vi laver kisterum op ovenpå, men indtil videre, så dumper vi bare lidt der. Vi skulle lave glass panes. Sådan. Det er sgu opdateret til 2012. Jeg ved ikke lige, hvorfor der kom sådan en fynsk semi-aksang ind. I går livestreamede vi. Og når jeg siger vi, så mener jeg mig og Blue Wine Kid og Mr. Fawzing. Hvis jeg har glemt links til deres kanaler, så skriv lige til mig. Fordi så der er links til deres kanaler i beskrivelsen. Hvis jeg husker det. Jeg skal nok gøre mit bedste for at huske det. Og jeg ved godt, jeg er rigtig dårlig til at huske noget lort. Men det er jo fordi, jeg er en spade. Eller, jeg ved, altså jeg er pivfræk, ikke? Men nogle gange der glemmer jeg altså bare. Og det der, hvad jeg sådan sidder og siger i min video, det har jeg stort set glemt i det sekund, jeg stopper optagelsen. Så, og det er lidt et problem, når jeg sådan sidder og siger, at jeg vil linke til noget, fordi det glemmer jeg næsten hver gang. Og der er altid en eller anden, der er rigtig sød og skriver, hey Brian for helvede, garn og røv, du har sgu glemt, ding ding dong dong. Og det er jeg rigtig, rigtig glad for, fordi ellers så vil jeg bare sidde og sige, jamen så nede i beskrivelsen, der er sådan en link, ikke? Og så er der ikke. Det virker sådan lidt fæsendt. Vi skal have smidt noget mere træ på det her, på det her, på det her. Den der, upti. Hvor vi skal. Og hvis vi lavede om til stone brick, så lader det bare være koblet lige nu. Ja, det er fint. Jeg synes altså, jeg havde fået lavet noget stone. Nej, jeg havde bare lavet noget stone, det lige meget. Ja, godt nok. What? Brian, hvad laver du? Faktisk skal vi hæve det lidt mere egentlig. Vi skal jo faktisk have det to op, skal vi ikke? Det må vi jo skulle. Fordi hvis loftet det skal være op i den højde der, så skal vi... Jamen, det skal det. Super. Kunne vi skulle lægge lyst gulv som træ? Altså lyst træ som gulv? Lyst gulv som træ. Hold nu kæft, Brian. Ej, men for fanden da. Det gør vi. Vi skal have fundet noget lystræ. Jeg så, at der var et birch tree længere henne. Det hedder altså birketræ, Brian. Ja.
Det vil jeg skide på. Fordi jeg er så thug. Jeg er thugged up. From the fucked up. Eller, det ved jeg ikke. Der. Vi kraft det med han og birktræ. Hvad så vi til herovre? Hvor var det henne? Ej, det vand, det er så fucking lækkert. Men vi skal have fundet ud af sådan altså jeg skulle have lavet et kisterum, men der er forskellige måder at lave kisterum på. Jeg kunne gøre det, som jeg plejer at gøre det på de forskellige faction servers. Så hvis nu I har lyst til det, så kan I jo få et indblik i, hvordan jeg gør det der, selvom jeg tror faktisk, jeg har vist det i nogle videoer. Vi finder på noget nyt. Vi laver en ny slags kisterum. Men først skal vi lige have samlet os noget birketræ. Jeg opdagede noget sejt i går. Eller, det var egentlig ikke så sejt, og det var faktisk her i morges, så det var ikke så meget i går. Men her i morges, der vågnede jeg sådan 10 minutter før vækkeuret ringer. Og det er irriterende nok i sig selv, ikke? Problemet var bare, at jeg havde sådan trillet om på maven. Og så lå jeg oven på min arm. Og så begge mine arme sov, så jeg kunne ikke vende mig om. Sådan, så jeg kunne komme af min arm igen. Så jeg prøvede sådan lige at manøvrere med skuldrene, sådan for at få vrikket min arm ud, så der kunne komme lidt blod ud i dem igen, sådan at jeg kunne bevæge dem, sådan at jeg kunne få mig vendt om. Det var eddermame smadret. Det føles lidt ligesom, jeg forestiller mig, at det er sådan en skildpadder har den, når de bliver væltet om på skjoldet der. Hvor de sådan er helt fucked. Og ikke kan gøre en skid, bare ligge og sprætter med benene. Halløjsegris. Jo. Du vil ligge godt i min mave. Men så lå jeg der, og havde savl på kinden, og stenede lidt. Og så fik jeg mig endelig trillet ud af sengen. Ej, for helvede, nu gjorde jeg det der igen med, at jeg kom ud af et tidsspur. Jeg var i gang med at fortælle om det her livestream, vi havde i går. Mr. Forsing og Blue Ring Cat, altså jeg. Og så havde vi også Kasper Kas med, og TJ113. Og Niels Vendelbo, han var også ind over. Og Jakob 5566 kom også ind og var med. Det er fordi, jeg har lavet den her Teamspeak, som jeg så har givet ud til de folk, jeg sådan snakker mest med. Og de kom så ind på Teamspeaken, mens vi livestreamede og var med. Fordi jeg sidder gerne på Teamspeaken, når jeg livestreamer. Sådan at hvis nu jeg vil have nogle sådan folk med eller et eller andet til det, så det er nemt lige at komme ind, uden at jeg skal til at sidde og bøvle med Skype og sådan noget. Jeg synes også bare, Skype den fucker altid mit internet op. Så jeg bruger mere Teamspeak, end jeg bruger Skype. Men så sad vi der og hyggede og fortalte historier, og vi viste lejrebål på eller ikke lejrebål, sådan kaminen, pejseild viste vi på skærmen, og så havde vi noget cam på. Hvorfor sagde Marie, hun råber og skriger? Og for helvede tiden også, vi har gået. Nej, men jeg skynder mig lige at gøre den her historie færdig, ikke? vi viste pejs og alt muligt lort på skærmen, sådan at det var rigtig hyggeligt, og så sad vi og fortalte historier og sådan noget. Oh my god, det var eddermame fail, det der. For fanden, Brian. Den her var jeg udenom, så. Og det var bare skide hyggeligt. Og der var sådan 136 mennesker, der sad og hørte med på vores historier om, hvordan vi havde fucket op, når vi var stive og sådan noget, og alle mulige andre ting. Men det var i hvert fald alt for den her gang. Nu er jeg endelig kommet hjem til hytten igen, så derfor vil jeg med disse bevingede ord sige, hold jer mundre og smukke og dejlige. Brian from Denmark, signing off. Peace.